5 fede sild. Det skorter ikke på opfindsomhed, når man kigger på holdnavnene. Kan du lige hive et par stykker frem fra hukommelsen? Jamen, de seje sild og deller og duller og sværvægt og fedt nok og så videre. Jeg synes, der er rigtig mange, og man kommer til at grine, når man læser de her navne på de her hold. Så. Når de kommer ind, så vil de kunne stille sig op i nogle køer her. Der har vi simpelthen delt alle holdene ind i alfabetisk orden, og så stiller de sig op i den række, hvor de nu hører til rent alfabetmæssigt, og så får de udleveret deres taske, hvor der er nogle forskellige ting i, blandt andet den vægt, som de skal vejes på. Ja, herinde, når de har fået udleveret deres taske, hvor den her vægt er i, så går de så herind, hvor de bliver mødt af en person fra Skive Atletik og Motionsklub. De vil så føre dem hen til en af de her bokse her, og så bliver vægten stillet frem, og så går de holdvis eller enkeltvis op på den her vægt her, og bliver noteret for den vægt, de nu vejer. Og så bliver skemaet sendt ud igen til indtastning derude. De mennesker, som har valgt at hoppe med på vægten, de bliver altså ikke ladt helt alene. Hvad er det, I har gjort? Jamen, de bedes venligst følge med hjemme på vores hjemmeside, hvor vi ved jævne mellemrum vil komme med nogle tilbud hver uge. Nogle tilbud og andre sådan med lidt længere mellemrum, men hvor vi så prøver at understøtte dem i at hjælpe dem med at tabe sig.